Jeg har lige været i Sydkorea, og traditionen tro, når jeg er ude at rejse, så køber jeg en masse souvenirs til Cornelia. Og jeg er som altid spændt. Jeg er gået amok, for jeg har faktisk købt en hel kuffert. Den her kuffert er fyldt med souvenirs. Hele den her kuffert, det er kun til dig. Det bliver en interessant video. Så det allerførste, du skal have, det er fra et kæmpe brand, der hedder Blinkbox. Basically, det er det sydkoreanske svar på tier. Så okay. Der er sindssygt meget lort. Så kæft var der meget lort i den butik. Blinkbox, det skulle være en af de bedste steder, for der er så meget lort. Prøv at se alt det her. Og det er meget billig lort. Det første vi går med, det er den her, så når hun lægger makeup. Jeg synes den er røv cute. Jeg er lidt efter nogen med skildpadder på. Det kan jeg ikke finde. Den første ting du skal have derfra, Pat, det er en makeup. Ej, jeg elsker den allerede. Der er nogle små søde kaniner på, og den er cute. Forresten, sig lige hej til vatpinden, de sover lige nu. Føj, den er sød. Det er et makeup bånd. Kæft, den er cute, hva'? Du er så fluffy! Du er så fluffy! Hvis der er noget, Cornelia, hun er virkelig glad for, så er det sin crocs. Så jeg tænker, vi skal pimpe hendes crocs. Og det kunne eventuelt være med en svampebob. Og så giver vi hende også en vand, fordi hun elsker vand. Den næste ting, du skal have, Pep, det er til din crocs. Du elsker svampebob firkantspillet. Og fordi du elsker svampebob firkantspillet så meget, som du gør, så skulle du have svampebob firkant til din crocs. What? Den er stor! Yep. Ved du, hvad mere du skal have? Nej. De havde en kæmpe afdeling dernede, kun til crocs. Og jeg ved, hvad du mere elsker. Jeg elsker vand! Hvorfor kan man købe sådan noget her? Du har fået en vand til din crocs. Ej, hvor er det en spøjs opfindelse. Du har fået en vand! Jeg har fået en vand! Til din croc. Den næste ting, du skal have, det er fra noget meget, meget spøjs. Fordi nede i solen, der er det faktisk overhovedet ikke som Japan. Der er ikke særlig mange vendingmaskiner. Er der ikke det? Der var sindssygt mange vendingmaskiner. Jeg har lavet en hel video om vendingmaskiner i Japan. Men hernede, der var der ikke særlig mange. Men der var en, og den fik du en ting fra. Okay, så jeg har fundet den her automat, som sælger random souvenirbokser. Jeg tror bare, vi tager den normale som souvenir. Men jeg åbner den ikke selv før, at I også ser præcis, hvad der er i. Og det er faktisk den eneste ting, jeg ikke aner, hvad er. Fordi det er en mystery. Så jeg aner ikke, hvad du får nu, men det er en sydkoreansk K-box. Jeg ryster den, og jeg kan ikke mærke, hvad det er. Lad os se, hvad det er. 3, 2, 1. Hvad fanden er det? Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Jeg er stadig i tvivl om, hvad en det er. En 3D et eller andet. Kasse. Var det det? Ja! Jeg tror, at det er sådan en figur, du kan sætte sammen til, at det bliver en 3D-figur. Jeg er faktisk low-key skuffet altså, over det her. Hvis det her er det dårligste, så har jeg høje forventninger. Og så har du fået en lille. Hey, vågen, mand! Højre som live subscribe. Jeg har faktisk allerede givet dig en gave. Jeg gav dig den der koreanske puder. Nå ja! Alec, han var simpelthen så sød at købe en mega lækker puder til ansigtet makeup. Jeg har den faktisk på i dag. Altså, kan man ikke godt se, jeg er mat? Du er fuld mat! Den er jeg sindssygt glad for. Koreaner er jo virkelig kendt for deres lækre beauty brands. De er kendt for deres, specielt deres hudpleje. Det er kæmpe, kæmpe stort nede i Sydkorea. Ja. Så det er, det har jeg jo selvfølgelig købt noget af. Nu, der hopper jeg ind i Olive Young, fordi sydkoreanere, de er kendt for noget af det bedste skincare i hele verden. Bam! Det her, det er en cleansing foam. Jeg elsker, at du har skrevet mit navn på de produkter, du har i tasken. Jeg har skrevet navn på alle. Cute. Og det er fordi, jeg også har købt en masse til min søster, min bedstemor og min mor. Så jeg skal være 100% sikker på, hvem jeg giver hvad. Jeg har også købt til mig selv. Så, en af de ting, jeg har købt til dig, det er en cleansing foam. En cleansing foam? Værsgo. Så har jeg købt det her til dig. Det er Skin Calming Conditioner Repair. Okay. Værsgo. Det her, det skulle være det bedste rens i hele verden. Seriøst? Yep. Så har du fået Soothing Toner. Okay, Alec, hvor meget har du lige købt? Så har du fået vitamin C til din hud. Ej. Og du har fået en cleansing gel mere. Ej, Alec! Ej, hvor er der meget. Jeg har købt en simpel hudpleje til mig selv. Mm-hmm. Også fluid for mænd. Det skal jo siges, at det her det måske er 1.500 til 2.000 kr. Ja, det er meget, det er dyrt det her. Det er expensive. Top karakterer for alt. Yes, mom! Jeg har lige været inde i New Balance og lavet helt custom tøjer til Nelly og jeg. Jeg synes, det er cute at have noget matchende. Så jeg glæder mig til at se, hvad hun synes. Jeg har brugt 45 minutter på at få dem lavet, så jeg håber eddermame, at hun bliver glad for dem. Det er det nok ubetinget en af de dyreste ting, jeg har købt dernede. Det er helt custom hoodies. Er det kæreste hoodies? Yep. Seriøst? Kæreste hoodies. Ah! Det er kærlighedsland. Ej, jeg elsker det. Ej, og så står der Soul på. Der står New Balance Soul foran. Ej, hvor det er kæreste matchende hoodies. Nå, hvor du er så tæt. Ja. Skal vi smække dem på, hvor smækker kroppen? Lad os smække dem på. Jeg kan godt mærke, at jeg kunne godt have haft en lille størrelse større. Det er for sent nu, men dine passer. Min passer helt perfekt. Ærmet. Der, rystet. Specielt printet på ryggen, det er fucking nice. Og jeg synes også, det er fint at brande det fuldt ud med Soul, ja, selvom at du ikke har været der. Og så tog jeg min Netflix snacks med, som jeg fik, da jeg ankom på hotellet. Det er simpelthen rigtig rejer, der er blevet frityrestegt. Det ved jeg ikke lige helt, om jeg har lyst til. Prøv lige at se, det er rigtig rejer, der er nede i den. Der er ben, der er øjne, der er bag, der er mos. 3, 2, 1. Kom. Hold kæft, det smager dårligt. Ah!
Daniel ud. Hold kæft, det ring. Nelly, hun elsker Super Mario, så jeg tænker næsten, at det er en go-to at give hende en Super Mario sok. Måske også den her. Det minder om fra vores Disneylands tur. De to grimme sokker får hun. Okay, den næste ting, Pep. Den her, den ligger inde i min hånd, og så skal du åbne op for den. Åbne op for skattekammeret, baby! Nej, er det nederkop? Ja. Det er en Mario sok! Jeg elsker mig, jeg samler på. It's a me, Mario! Der er Mario strømmer på! Nej, hvor er de søde! Prøv lige, det skal I lige se. Apropos noget andet, du også elsker. Mickey og Minnie. Nej, hvor er de søde. Det er nogle sokker, som jeg er meget glad for. Spurgt. Vi er kommet til snackafdelingen. Fordi hvis der er noget, jeg elsker at gøre, det er at smage snacks fra udlandet. Vi kan starte med den første. Bam, bam. Det er simpelthen mini-croissanter. Men med salt. Det er jo ikke sådan nogle, man køber på bageren. Det er små saltede croissanter. Små bassemander. Og det er bare... Det er proppet med smør, det her. Det er proppet med smør. Skal vi prøve dem? Skål. Det smager smør. Ej, det er slemt. Det er pestet. Det næste, vi skal prøve, Pep. Ja. French pies. Jeg synes, de så low-key banger ud, to be honest. Det gør de. Og ej, fedt, det de kommer ind i små pakker. Okay. Det er sådan lidt butterdej-agtigt, faktisk. Det dufter af syltetøj. De ser sådan her ud, og jeg tror, de smager bangen, faktisk. Det tror jeg også, de gør. Skål. Det er butterdej med syltetøj. Jeg synes 2 ud af 10. Det er faktisk ikke særlig godt. Den her er faktisk spændt på. Altså som en helt vildt spændt på. Det her, det er små mini hjerter. Det ligner en lille røv. Det ligner en lille røvmos. Er du klar? 3, 2, 1, skål. Det er som om, jeg havde regnet med, at smagen var kraftigere, faktisk. Ja. Men det smager bare af de der aprikoser. Altså, dem her kan vi godt gemme. Dem kunne jeg godt spise. Næste snack er, jeg kan simpelthen ikke fortælle dig, hvad det er. Det dufter af rigtig meget krydderi. Altså, det dufter faktisk nudler. Det er bare sådan nogle små pops. Altså, hvis det smager nudler, så er det sindssygt, det her. Er du klar? 3, 2, 1. Det smager nudler. Ej, hvor er det sygt. Det er faktisk godt. Det smager nudler en til en. Det er ligesom hvis du tager din nudelpakke, putter krydderiblandingen ned i, lige crush it lidt, og så bare sidder og kværner det som chips. En til en. Jeg tror, at den her, det er samme koncept som før. Det er, men bare med vindruer i stedet for. Det er de små vingummier, men vindruer. Det smager faktisk fint. Det smager faktisk sådan, Lolli. Gør de? Ja. Faktisk god nok. 5 ud af 10. 5 ud af 10. 5 ud af 10. Vi er ude i noget super stærkt her, tror jeg. Det er mandler. Ej, jeg elsker sådan noget. Det er mandler, men med chili. 3, 2, 1. Skål. Det er stærkt. Det er stærkt! Ej, det bliver bare ved med at brænde. Men den smager godt. Hot and spicy chicken. Den her, kan du huske, jeg fortalte dig om maden dernede? Det var sådan her, man lærte. Men den smager faktisk godt. Ja. Dem her giver jeg til Benny. Benny, han kommer til at elske dem her. Jeg synes, vi holder os i samme kategori. Det, jeg synes, der var lidt spændende med dem her, det er, at du har en ske, der stikker ned i det her, som om du kan spise det med ske. Det samme kategori var med kiwi. Nu brænder det igen. Det smager godt. Ja, det er faktisk godt. Solsikkekerner med chokolade. Prøv lige at overveje det. Det er for sygt. Det ligner vatpinds B. Ja! Skal vi smage det? Det er kernen, der er i midten. Det smager mere. Det er faktisk godt. Hvorfor det er faktisk godt? Altså solsikkekerner med chokolade, det har jeg aldrig hørt om før. 8 ud af 10, synes jeg. 400 kalorier som poser. Jeg tog kun den her, fordi der står pep på. Der står pepero. Ej, så er det pep. Pepero. Åh, pepero. Og det står der også på den her. Almond og white cookie. Men der er ikke nogen grund til, at vi smager dem her, fordi det er ret normalt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg købte. Men den hed pep. Kan du huske Shenzhen? Det er Shenzhen's snacks, det her. Jeg kunne simpelthen ikke lade være. Det er basically roasted nudler. Wasabi? Eller hvad? Det er wasabi. Jeg elsker måden, dem her de er på. Og snack dem her, der burde være flere chips, der er sådan her. Mm. Det er bare tilfredsstillende at tygge i. Det er godt crunch. Mm. Det var det! Var det det? Det var det. Det var da også virkelig meget. Men når man kigger på gulvet, så er der fandme også meget. Altså hold kæft, jeg har givet dig meget. Hvad var den bedste souvenir, du har fået? Jeg synes, jeg har fået så meget godt ansigtsmaskerne og trøjen. Det var en dyr video. Vi håber, I kunne lide den. Hvis I godt kunne tænke at se sådan en video igen her, for vi kommer til at skulle rejse rigtig meget den næste stykke tid, skriv lige ned i kommentarerne. Og husk at subscribe. Hej.